me doing back? Two. I really mean that much to you? Three. So what are you doing back? Two. I really mean that much to you? Three. Nu er vi vel efterhånden helt ude på at overtræde, hvad man egentlig kan tillade sig, når at stjæle med arme og ben. Fik lige pludselig en idé. Var det ikke en idé måske at tage lidt for Ingrid og lillebror? Det er selvfølgelig ikke sikkert, at det kunne sælges, men alligevel, det kunne være, det kunne ikke. Det her er i hvert fald et band, der kalder sig JT and the Big Family. Og nummer Moments in Soul. Og en af de herrer, som i 1989 lige pludselig gjorde det, som alle vi andre havde frygtet, han ville gøre. Og hvad gjorde han så? Han gjorde det alligevel. Han ringede pænt op til Stockhagen og Waterman og spurgte: ved I hvad? Jeg har lidt problemer med at sælge mine plader. Jeg har lidt problemer med at få mine ansigtsløftninger til at falde på plads. Kan I gøre noget for mig? Stockhagen og Waterman gik i tænkeboksen i helt nøjagtigt i 2 måneder. Så ringede de tilbage til Cliff Richard og sagde: okay, vi er med, men på vores betingelser. Vores betingelse er, at rytmen bliver, som vi vil have den. Du skal bare synge, når vi vil have, at du skal synge. Så skal vi nok sørge for, at du sælger igen. Cliff Richard, han sagde pænt ja tak til tilbuddet og en pæn pose penge. Nummeret blev sådan her: I just don't have the heart. Pengene, han fik nogle af dem og blev endnu en gang kendt på stjernehimlen, som han havde været i adskillige mange år. Men selvfølgelig, det kan jo gå ned og bakke selv for stjernerne. Cliff Richard produceret her af Stockhagen og Waterman. 1989, I just don't have the heart. 16:45, officiel voice-tid. Jeg er Tino og sidder studiet helt nøjagtigt i 3 kvarter nu. Og i de næste 6 minutter, så skal vi være i selskab med Chief One, Jørgen Kubin, Danseorkestret. Når de 3 går sammen, så kommer det til at lyde sådan her. Hip-hoppen, det står Chief One for. Vokalerne står Jørgen Kubin for. Musikken, det er Danseorkestret. Der er noget i luften. Jeg prøver igen. Bye.